Det er noget, som Heinz og Kielberg har været med til at vælge, hvem der skal blive månedsspiller til 1. Det er en spiller, som har løftet sit niveau, som har været afgørende i oktober måneds meget, meget svære program. Nu er bare ikke nok til en ramme. God job, dårlig job, det han har været meget stærk i alle dueller. Uanset om det har været ved jorden eller luften, så har han også scoret et par ekstremt vigtige mål. Scoret 2 kampe i træk og har stor andel i overlevelsesprojektet, der hedder C1. Han troede selv, at det var en anden, som han kunne lov til at vælge, men Mikkel Kielberg, det bliver dig, mine damer og herrer.